Michael Lønborg var til start i Jysk Triangs Grand Prix med Ferrari Rosso. Michael, det blev til tidlig galop, men efterfølgende gik hesten godt. Han reparerede rigtig fint til en femteplads, og vi har formodentlig fundet fejlen nu til galopperne, kan man sige, at det burde vi have gjort inden, ja. Men vi tror stadigvæk på, at han rækker et stykke vej. Hvad kan rettes på ham til næste gang? Jamen, han havde slået hul på et forknæ i dag, og det er der ikke mange hester, der præsterer, når de gør. Og kan vi få ham til at komme fri fra det her knæ her, så tror jeg, han bliver meget nemmere at køre. Og så som jeg har sagt hele tiden, de render ikke fra ham, og det viste han igen i dag med den her måde, han reparerede på. Bio Jørgensen havde planmæssigt forsvaret spidsen med first blot, men så blev det sikkert op. Hvad skete der, Bio? Jamen, Frederik, den hoppede jo allerede inden starten, og så havde jeg kun sten på ydersiden. Jeg kunne se, jeg kunne let svare, men jeg sad bare og holdt i den. Og så tænkte jeg, så meget noget, så er det ham, der skal gå på mig i hvert fald. Så ved jeg ikke, om vi får måske slappet lidt for meget af, for han slap bidet, og det, som han skulle, efter vi havde taget den rusning. Og så snublede han til ned i sidste sving, satte tåen i på bagbenet, og så fik det ikke mere op under sig, og så hoppede jeg. Hvor træls er det? Fra 1 til 10. Meget 10. Kasper K. var til start med Ferrari Borg, men det blev til galop. Hvad skete der, Kasper? Jo, men det var lidt, som vi havde troet på forhånd. Den her Aarhusbane, den er ikke til fordel for ham. Så nu, han tog den sidste præmie og klarede sig i trav efter den første fejl, så det skal vi bare være tilfreds med. Jørgen Sjønnesson leverede overraskelsen her i Jysk Triangs Grand Prix med Figo Vennekilde med at tage en fantastisk flot andenplads, Jørgen. Hvordan gik det til? Han fick ju ett fint lopp, men framförallt var det ju på grund av att han var bra själv. Jag tyckte han gjorde en fin prestation, även som sagt om han fick ett vilsamt lopp. Hvordan upplevde du løbet? Det var ju hård körning där fram och det visste man ju från början. Och då, sen var det ju någon som galopperade och så det hände ju också i de här loppen. Det var ju inte så många hästar med från början. Men jag kunde ju åka med bakom och körde mitt lopp liksom. Och sen när Berges häst galopperade så det är klart... Det gjorde ju inte saken sämre för mig. Och sen när det var typ 300-400 meter kvar så fick jag upp lite känsla för att jag skulle kunna hänga på Sten och bli tvåa. Och han kämpade väldigt fint upploppet ner. Man är tillfreds med hästen? Ja, det är jag verkligen. Och med tränaren också. René Kjær sad bag Philip Juster H. i Grand Prix, René, men du tog chancen og gik udvendigt det sidste stykke vej. Tilfreds med beslutningen? Ja, absolut. Det havde jeg gjort 9 ud af 10 gange, når det blev sådan, at et par af de bedre var væk, og Biver hopper det i spids, ikke? Og jeg synes, jeg har en stærk hest. Han skulle være klar på dagen, men desværre, som så mange andre heste, man ser underpræstere med noget forkølelse og noget der, så må man sige, at han stod jo af inde på lige banen alt for meget mere, end han burde gøre sådan en reel hest, så... Det var synd, at han skulle have sådan en oplevelse i dag, når han egentlig i dag kunne få lov at vise, hvor stærk og reel han egentlig er. Ikke? Så går han ned med fladet og står formentlig med noget. Han puster i hvert fald enormt hårdt, så ja, det er lidt ærgerligt. Ej, jeg er bestemt ikke tilfreds, fordi jeg synes, vi fik gjort det rigtigt. Hvornår kunne du fornemme, at I var på vej ud på dybt vand? Allerede på bæreste langside, og det er jo der, han normalvis har sin stærke side de sidste 800 meter. Der var han begyndt at svømme lidt i gangen og slække af bidet, og så var det ligesom slut. Så var det bare at håbe, at vi kunne få den største, så stor en præmie som overhovedet muligt med hjem. Det blev til galop for Knud Mønster og Frederik i Grand Prix. Hvad skete der, Knud? Jamen, der skete det, at man kan sige, det var sgu lidt min egen skyld, for jeg var sikker på, at han skulle klare at have nummer 1 hernede. Nummer 1 kan være lidt tricky på 23-60, og han blev lidt ivrig lige inden. Jeg skulle hen til startbilen med ham, og jeg var nødt til at lade ham løbe hen i bilen for at få ham en trav igen, og så bliver han for kort i kroppen, kan man sige, når han tager så hårdt ved hen bag ved bilen, og han... I det, han skal skifte fra den kort gang, altså over til i fuld trav, så galopperer han i stedet for at slå over trav, eller i stedet for at trav videre. Så set i bagspejlet, så skulle jeg simpelthen have sagt, at vi skulle tage nummer 3-4-5 stykker med ham, men han er jo en stor hest uroteret, så det var mit fejl med sporvalget, men jeg er også sikker på, at vi ville lykkes derindfra. Præstationen efterfølgende? Det var rigtig fint. Han var rigtig fint. Han er jo... Ja, som sagt, så er han jo ikke top-tun på nogen måde, da Hans Ulrik kan tage ham meget forsigtigt og næsten bare kørt ham langsomt mellem starterne og sådan noget. Så ja, han er gået kraftigt fremad fra hans første start og så til i dag. Bare et bump på vejen i dag, I er stadigvæk fuld af fortrøstning. Ja, det skal man være. Han er en kanon fin hest. Fætter Filur var blevet kastet for løverne som Benjamin med bare 12.000 kroner på kontoen i Grand Prix, Morten. Hvordan klarede han det? Jamen, han klarede det. Altså, til det, han kan, så klarede han det jo, som han skulle, ikke også? Jeg gik i mål, han var reelt træt, så der var ikke så meget at komme efter der, så det er jo klart, at det her det er de bedste, vi har, og dem er han et stykke under.
nu skal han ud og udvikle sig mere. Tror du, man giver, det her har givet hesten et yderligere skub fremad? Jamen, det tror jeg på. Det var også planen med at starte her. Vi kunne selvfølgelig have valgt at gå ud i konstellationsløbet, men vi valgte at tage det her store løb for ligesom at kunne sidde i inderbanen og blive trukket lidt med, så har det været fint. Men banen er trods alt lidt sej, og han har ikke gjort så mange starter, og han skal ud og udvikles.